som målmænd er vi som oftest ladt alene. Målmandsspil, det er helt anderledes det, der foregår ude på banen. Du har garanteret en sindssygt dygtig træner, men lige nøjagtigt målmandsspil er ikke sikkert, at han har så meget forstand på. Og hvis også ved, at du har en målmandstræner i daglig, som er rigtig dygtig, men her kan du få noget ekstra. Og det handler altså om, at vi skal lave noget med kvalitet i. Det skal være sjovt, det skal være lærerigt. Og så må der også gerne være nogle gode overraskelser, hvor vi prøver nogle nye øvelser og nogle sjove ting, som vi bliver dygtige af. Overordnet set handler det om at blive dygtigere. Godt, god redning. Så redder vi alt på den måde godt. Fortsæt, den er her. Det du får ud af at melde dig til Unisport Keeper Camp, det er, at du kommer ind omkring nogle elementer i målmandsspillet, som vi synes er rigtig, rigtig vigtige, som du skal blive meget bedre til. Målmandsspillet, lidt kedeligt sagt, handler lidt om ikke at lave fejl. Derfor skal vi prøve at se, om vi kan understøtte dig i de ting, du måske ikke er så dygtig til, og se, om vi kan gøre dig endnu bedre til det, du er rigtig god til i forvejen. De her store redninger oppe i hjørnet, de kommer mange gange af sig selv, fordi vi springer bare afsted, når bolden er der. Men det er de her nemme bolde, som kan give os store problemer nogle gange, fordi vi ikke er mentalt klar på det, fordi vi måske ikke har den helt rigtige teknik. Og det er alle de ting, vi skal prøve at se, om vi ikke kan gøre dig langt bedre til, end du er nu. Så du bliver en endnu bedre keeper. Du kommer til at have de helt store redninger. Og ja, du bliver helten på holdet jo. Det er rigtig vigtigt for os i Unisport, at vi kan være med til at skabe bedre oplevelser for både spillere og fans. Unisport Keeper Camp er derfor en ultimativ træningscamp for målvind, hvor man både kan udvikle sig og få en langt bedre forståelse for spillet. Vores professionelle hold af trænere med Lars Høgh i spidsen har sammensat et program på elite-niveau, men hvor der er plads til alle. Så uanset om man har været målmand i 3 måneder eller 10 år, jamen så er der altid en plads til Unisport Keeper Camp. Unisport Keeper Camp, det er for børn og unge i alderen 10-15. Og når man kommer til de her camps, så bliver man inddelt i niveau for at få det maksimale udbytte af sin træning. Det koster 599 at komme med til de her træningscamps. Men for det der får du også en super lækker Sales træningsdragt, et par tophandsker fra Sales Rap Elite Aqua, som de hedder. Og så får du altså også 2 dage spækket med målmandstræning med 2 sessioner hver dag, altså 4 sessioner i alt. Unisport Keeper Camp kommer til at foregå 2 steder som udgangspunkt. Det første kommer til at være i København fra den 26. og 27. juli. Og så det andet event kommer til at blive i Aarhus den 18. og 19. oktober. Og små step. Ja, kom efter den. Kom. Rigtig godt. Sådan, ja. Jamen, du kommer ind over forskellige områder af målmandsspillet. Et af de første områder, du skal ind omkring, det er selve gribeteknisk. Altså, vi kender alle sammen den der følelse af, at der bliver sparket en hård, flad bold, som man er ude ved. Man griber den lige samtidig med, den rører jorden. Den der fornemmelse, der går igennem kroppen og i hænderne, og man kan rejse sig op med svisken, og man er super glad over, at man har reddet den. Altså, det er det, vi gerne vil opnå. Og der er nogle elementer, før man når derhen til. Og alle de der små elementer skal vi have arbejdet sindssygt stærkt med, så vi får den fornemmelse af, at vi kan springe så langt, som vi overhovedet formår, og vi griber bolden rigtig hver eneste gang. Så det er det, vi vil søge at opnå, og vi søger altid det optimale i Unisport ved Keeper Camp. Vi er ikke tilfredse med halvdelen af det. Vi skal op og have 100% på. Så vi søger den optimale redning, og den flade redning, der er optimal, det er, hvor den hånden kommer glidende langs jorden, og vi tager den anden med. Vi lige rammer det hele samtidig, både med jord og hænder, og den fornemmelse af, at de sidder i handskerne. Den redning skal du komme til at få på Keeper Camp masser af gange. Men der er et stykke vejen, vi når dig til, så det glæder vi os til at arbejde med sammen med dig. Noget af det aller sværeste ved at stå på mål, det er at arbejde med indlæggene i feltet. Det, der ofte sker omkring det, det er, at vi får lavet vores sikre skanse målet. Og når vi kommer derud, så skal vi have fat i svisken, og skal vi have fat i bolden, for ellers ligger den så brillen bag ved os. Og alle sammen kommer vi ind omkring, så du bliver dygtigere til at gribe ind, når nu hjørnespakket eller indlægget bliver lagt. Det er ikke nok i dag at være en god shotstopper. Du skal også have nogle gode fødder. Du skal kunne spille med bolden. Mange af de moderne hold i dag, de har en målmand, som er i gang sætter af spillet. Så derfor skal vi, når vi har grebet det bold, det indlæg, der er grebet højst, vi har fat i den, så skal vi også finde ud af at få den afsted på det rigtige tidspunkt, det rigtige område og med det rigtige spark eller udkast måske. Grundlæggende i Unisport Keeper Camp vil være 3 elementer, som vi vil komme ind omkring hver eneste gang. Det er placere, time og gribe. For mig ser jeg de 3 vigtigste elementer i målmandsspillet. Hvis man udfylder de elementer 100%, så vil man være en klassekeeper. Selv den bedste målmand i verden, om det er Buffon, Neuer, eller Thomas Sørensen eller Anders Lindegaard, så er der ingen, der kan det til det perfekte. Men vi skal søge det hele tiden. Så vi skal hele tiden arbejde med vores placering. Og placering, det handler om, at vi står på det rigtige sted.
Som regel er det fra midten af målet ud til bolden, der står man i linje, og på den linje står vi som keeper i de fleste tilfælde på nær dødboldsituationen. Og den linje skal vi forsøge at ramme. Så er det timing. Hvor er vi på den her linje, når sparket falder? Og så den sidste ting, det er jo at gribe. Og det har vi arbejdet med både flat, i mellemhøjde og i højden, inden vi når dertil. Så det bliver nok det mindste problem. Jeg er ikke i tvivl om, at I vil ofre rigtig meget på at blive dygtigere målmænd. Så meld jer nu til Unisport Keeper Camp, fordi vi vil stå et trænerteam her, som glæder sig sindssygt meget til at se jer. Vi vil gøre alt for, at I bliver endnu bedre målmænd, for det handler ikke om, hvor god du er. Det handler om, hvor god du gerne vil være, og det vil vi godt hjælpe jer med. Thank you.